Når du åbner et masterdokument for blot at kigge i det, uden at uploade en ny version af dokumentet, skal du, når du lukker dokumentet ned, huske at låse det op, så andre brugere kan tilgå det. Du behøver ikke låse masterdokumentet op, hvor du uploader en ny version af dokumentet, for det husker systemet at gøre automatisk, og du behøver ikke låse standarddokumenter op, når du har åbnet dem og lukket dem igen, uden at gemme en ny version.